Ready? Så, ja. Generating. 298. Og hvem er så det? Og hvem er så det? Husk at sige fra. Altså når vi har fundet personen. Ja, ikke lige nu. Ikke noget, nej. Over 100. Ja. Og det her, det er 200 personer. Og 300. Det vil sige der. Maiken Vølund Nå, hun har vundet et gavekort på 100 kroner. til Christian Fiertal. Ja, og hun... Tak. Maiken kender jeg, hun er højgravid. Hun er højgravid, så hun Så bliver, må ikke kassen blive glad. og hun bliver rigtig glad, ja. Det er super. Godt. Den næste. Den næste, Maiken. Vi prøver igen. 492. Nå. Så det var de 300. De 400. Og vi er i 500'erne her. Så det er nummer 500, 499, 498, 497, 496, 495, 94, 93, 92. Irene Røgersen. Sådan. Det var godt. Super. Det næste gavekort på 500 kroner. Så. Irene, hun har vundet 250 kroner. Og så er det spændende. Det er nu, det bliver nummer 1, så det bliver mig. 514. Nå, men der var 500 her. Lad os så se. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510, 11, 12, 13, 14. Mads Bæk Fransen. Sådan der. Super. Det var fint. Tak. Hej. Nej.